Anders? Ja? Hvad hjemme? Hej. Nå, må man godt se. Jo. Hvad har du at vise mig? Ja? Ja, det er billedet. Ja. Og hvad mere? Ja. Der må der være noget mere end det der. Ja, det er det. Og hvilket billede? Et billede. Ja, ikke for helvede. Prøv. Du vil sgu da ikke have, at jeg skal udstille et billede. Du ved godt, vi har planlagt en udstilling for år siden, og så et billede. Det kan jeg ja, sgu da ikke. Ja, men hvilket billede? Hvis jeg skal leve her og udstille et billede, så skal der fandme stå Van Gogh eller Picasso nede i hjørnet. Hvis der står Anders Hansen, så kan du sgu godt ringe efter Frelsens Hær. Prøv nu at se efter, Erik. Prøv at se, at jeg stræber efter at bringe noget intensitet ind i det. Kan du ikke se det? Det er ikke skønhed noget. Intensitet, ikke? Det... Ja, det her, det er min fuckfinger til forbrugersamfundet. Ja, pengene, ja, eller hvad fanden det hedder. Nej, altså, jeg sælger kunst. Jeg sælger ikke manifester. Jeg udstiller den kunst, som tænder mig, som jeg er vild med. Ja, ikke, og det andet. Hvis jeg ikke havde andet end det der, så havde jeg sgu ikke noget galleri mere. Prøv at mærke efter. Prøv nu at mærke efter. Mærk, hvordan jeg... Jeg er sgu ikke forlægger. Jeg er kunsthandler, for helvede. Det der, det kunne mit barnbarn lave hen i blå stue med den ene hånd bundet op på ryggen. Ja, ja. Du kan jo tillade dig at gøre noget til kunst og andet til ikke-kunst. Jamen, sådan er det ikke. Alt, hvad en kunstner laver, skaber, det er kunst. Alt. Tutti. Du skulle hellere begynde at skrive. Altså, virkeligheden, den er meget værre, Anders. Hvis du ikke har andet end det der at vise mig, så må vi aflyse showet. Der bliver ikke noget show, du. Ved du hvad, du bliver nødt til at følge med, ikke? Du er nødt til at prøve at forny dig, for fanden. Du har et galleri, ikke? Det her, det er en enestående chance for dig for at bringe noget helt nyt. Vis verden noget helt nyt, for fanden. Se dog på det. For ny. Altså, du kan sgu da ikke sige, at verden ikke har... Det der kryds, det har Arnoldi lavet for 20 år siden, uden nogen at opdage det. Det er sgu da ikke fornyelse. Det er det største, jeg nogensinde har skabt. Anders, jeg siger dig, at du bliver nødt til at genopfinde din gamle palet. Altså, der må mere power på, mere knald på liggehøn, så kan jeg sælge det. Det kunne være, blive en reaktionær stående. Ja, det kan ikke nytte noget, at du bliver fornærmet. Kunsten skal være vedkommende, medrivende. Det der højtråbende ondskab og grimhed, det er der ingen, der vil købe. Ja, det er din mening. Anders, ved du hvad? Du ringer til mig, når du har noget, jeg kan vise. Jamen, hvorfor fanden skulle jeg gøre det? Hvorfor skulle jeg ringe til dig? Og du forstår for fanden ikke, hvad jeg laver. Du kan jo ikke holde ud og se på... Jamen, altså, jeg kan jo ikke lave dekoration vel, på samlebånd. Jeg forholder mig rent faktisk til den verden, vi lever i. Skal vi ikke være realistiske? Du har brug for pengene. Hvorfor laver du kunst? Hvad gør duften af kaffe godt for? Okay, jeg går nu.
forstår ingenting, din spidsborger. Kunstneren var så æggesur. Ingen forstod hans værk. Flugten fra kedsomheden havde drevet ham ud på et kunstnerisk skråplan. Nu havde han krænget sin sjæl ud. Lagt en jern på papiret. Der er takken. De havler ham ned med ildkugler, spytter og tramper på ham. Systemet! Det bryder sig ikke om naive, grimme, infantile produktioner, der kalder sig ægte. Kunst. Kunsten skal bekræfte den æstetiske skønhed. Vi har lært at elske gennem tiderne. Hi-fi. Please no lo-fi. Man havde forelsket sig i lo-fi. Anders? Hej. Ja? Hvad ved du? Jeg har lige set din DVD. Det er jo fantastisk. Nu forstår jeg, hvor det er, du vil hen med det der lo-fi. Det er fremragende, du. Ja, men vi glemmer alt om det der for den dag, ikke? Nej, du, ja. For mig, der er det her, det er rent Paul McCartney. Det er fluxus en gang til, du. Nå, så det mener du? Ja, du skal sgu ikke være så bitter, du, altså. Ja, jeg har lige lagt din DVD på, så kommer der en islandsk kunde, jeg har en bankdirektør. Han var vildt begejstret, ikke? Jeg sagde til ham, at måske hvis du vil sælge, så kan jeg få den for en 100 kilo. 50.000 til hver, 50-50. Hvad siger du så? Nej, den er ikke til salg. Den film er ikke et salgsobjekt. Den er lavet som en protest. Den er lavet som en modreaktion på din personlighed, på dit indsnævrede syn på kunst, din evige jagt efter penge, Erik. Den er ikke til salg. Ja, altså, hvorfor skal du altid være sådan destruktiv, mand? Tænk dig om, du har sgu da brug for pengene. Nej, jeg vil ikke stå og gentage mig selv over for dig. Den er ikke til salg, Erik. Okay, du. Hvis du ikke vil sælge, så... Ej, Erik! Erik! Kom her! Erik, for satan. Selv for helvede.